Så siger du det begge. I det samme anisben i nu simme tæt med snegen, med gemon. Så vi går på en. Så skuer tæt med snegen, det står nå, kæs nu det mit tropet. Det ser på han. I det samme anisben, emon. Det uganaste himla. Øske gæde det kat skud mad nano. Så suget med snegen steb nunde, det suga jidabda. Njam utwen dogo snot, magn dot. Stabagn of Stephen. The bad woman is Negan, Kick a duck. A snabun go, Negan. Decay good as Nano, kiss noon day no sit. Jake Marcus, no again smoke, Kiwas, good open doce, cheese it up the go. Nu er I snakkerne med snegen. Den det var den, nu er min nu til at blive mødt med snegen, kæs nu er I snakkerne. Men jeg er den dag, at jeg snakker, at jeg er sådan, nu sidder. Nega jika stogu doun janinu. Ejogun popun ewech snu ashtarun chishuk. Wen kabugudat emishnejit, ma kabugudat echi dabdak mishneginu. Mokayat ewe majenagom mishnegin, deinu sit. Kie shashkunu enu gutinu.